Kunne de forestille dem noget mere ydmygende, end at blive proppet op i røven på dem selv? Spytter over basmusik. Jeg træt af plastikpis, så der er ikke plads til det. De ting er gennemsnit, mit det er fantastisk fedt. Tryk på replay, se hvor mange klask du fik. Det her er ikke battle rap, det er et attentat. Spørg dig selv om manden gal, smider dig ud fra 18. sal. Efter jeg har kvalt den kal, hvordan tør han? Griber mikrofonen, men efter det så dør han. Rap med rygehjerner bliver smadret med strygejern. Så glem de nye stjerner, hænger med den syge cancer. Hvad så nu, jeg klasker cruise med flasker booze og dasker dus. Syg som en drukbås på Antabus. Tryk på replay, se hvor mange klask du fik. Jeg har punch ligesom Obelix. Tro mig kid, det er OBZ. Brænder lortet ned til grundknæk, stol på det. Kender våben, nem at få, fjender slå, sender på. Du er et OD-fix, smadrer fødder over dråb. Jeg har punch ligesom Obelix, ætter sup, jeg scanner dåb. Du siger du har tro på dit, her ender håbet, ikke brug for tricks. Hænder på strå, vender ryggen til, drejer øjne på. Det er ikke et suppekøkken, og de er ubeskyttet. Jeg kan fucking plukke en bide, sker politik, vil de virkelig gerne spytte. De mister overblikket, som de mister besættelsen. Og de savler ned af månvige, og de grunder som de brunstige. De burde jagte som de vildsvin. Gør nu klar til sprængning, ført guillotine. Kapper dem de dør med disciplin. Krakker hele børsen. Man kan vel nærmest sige, at der er noget mytologisk ved at dræbe et dyr, og så håne det ved at stikke det op i dets egen tarm bagefter.